Jeg vil gerne fortælle jer noget om noget, jeg har tænkt på de sidste mange par dage. Jeg var ude og gå en tur her i skoven. Og så på et tidspunkt, der kom jeg sådan til at gå væk fra vejen. Ude på der, hvor der ikke rigtig var nogen spor efter mennesker. Og det eneste, man rigtig kunne høre, det var ens egen fodtrin. Så pludselig helt ude i skoven, der kommer jeg så til et træ, hvor det hænger et plakat. Plakaten er lamineret, og øverst er der sådan et kæmpe billede af en ung kvinde, der sidder oven på sådan en lysbrun hest. Og så nedenunder, der står der med store, tykke, sorte staver til minde om Sandy. 1993 til 2010. Og nede på jorden her står der en masse lys og andre genstande. Og jeg ved ikke rigtig helt, hvad jeg skal føle. Fordi at altså hvis det er så langt væk fra alting, så var det næsten her, hun døde. Altså der var her, at som den unge kvinde blev taget ud og voldtaget og dræbt. Så jeg skynder mig sådan lidt hjem. Så skynder mig på computeren og går på Google og leder efter unge kvinder, der er blevet voldtaget i 2010. Og jeg kan ikke finde noget. Jeg simpelthen leder på den lokale presse og på nettet. Intet overhovedet. Ikke den eneste artikel. Så er det der, jeg egentlig finder ud af, at måske er det bare hesten, der er død.